Dufter af pejl, jeg går ud af. Nå, vi er klar til lever. Ja. Har I nogensinde prøvet sådan, at se sådan en hel en her? Virkelig flot. Ikke flot? Hvorfor er mit? Men der kommer lever på det brænder alligevel, jo. Så sådan en, her sådan en, jeg skal give hakke til leverpostej. Må jeg ikke lide det? Det var altså virkelig sejt.